velkommen til Right for Healing af Madcoach. I dag står den på courgetter, og de koster 50 kroner, og der tilbuddet stod på 800 gram til 50 kroner. Men så skal man lige tjekke herned. Der står lige det sidste 26 gram, og det vil sige, at den vejer lidt mere, end den lige normalt den skal. Og det er derfor, man skal altid gå efter prisen og grammene. Om man kan lige få lidt ekstra gram med, som jeg har gjort i det tilfælde her. Derudover så står den på pasta og grøntsager. Pasta skal have 12 minutter, og grøntsagerne skal have 8 minutter. Derfor kan man koge det sammen, og de får det samme smag ud af hinanden. Og så står den på kartofler, som skal have 30 minutter. Så i alt, der har jeg her en hurtig madlavning, nem og hurtig, meget billig, lavet på 30 minutter. Og pris og kalorier kan I følge med på hjemmesiden, der hedder Right for Healing, som jeg vil oprette på Facebook også, og jeg har en hjemmeside også, der hedder rightforhealing.com.